i Schweiz. Et af landets største sammenhængende skiområder med omkring 225 km pister og skiløb helt op i næsten 29 meters højde. Der var ikke helt sne nok til off-piste dengang, men til gengæld var der fine forhold på pisterne. Cirka 2/3 af pisterne var åbne, og det var rigeligt til en god uge på ski. Jeg fik også undervist min datter på 10 år, som rykkede sig tydeligt i løbet af ugen. Hun blev bedre til at samle skiene og køre mere parallelt, hvilket var fedt at se. Vejret viste sig fra sin bedste side med solskin hele ugen, og fordi vi boede lige ved pisten, kunne vi nogle dage stå på ski hjem til frokost i lejligheden. Schweiz er som bekendt ikke det billigste land at holde skiferie i, men gode sneforhold på pisten, masser af sol og tid samt på ski gjorde turen det hele værd.
Og jeg siger stadig 6-7 hele tiden, indtil han kommer herned. 6-7, 6-7, 6-7, 6-7, 6-7, 6-7. Skal jeg gøre lidt længere ned? Her er vi i Lenzerheide. Første gang i Schweiz. Og vi er i Arosa i dag. Det hedder jo Lenzerheide. Det er 2 byer og 2 dale. Og det højeste punkt er 2800 meter. Jeg tror det er 2855. Det er et fint område med gode pister, gode lifte og skøn natur. Vi er oppe på toppen af det højeste punkt i Lenzerheide, Arosa. 2865 meter over havet.
lidt. Okay. GoPro, stop recording. Hvorfor stopper ikke musik? GoPro, stop recording. Så jeg kommer derhen.